folk tager herned på en skifærd og sådan et hotel, men jeg tror, de regner med, maden er sådan standard, men vi har fået altså rigtig mange, altså folk er virkelig der glade for, at der kom ind her det sidste uge og sagde, at det er den bedste mad, han har fået. Han har været stadig 30 år, det bedste mad, han nogensinde har fået, ikke så? Ja. Så det var det, der havde været. Hej, Martin.